Walk with me. Danskerne spiser mange snacks. Det er de små øjeblikke mellem glitter og ballast. En lille mundfuld, der skummer så fint. Danskernes tær er lavet af candyfloss. Derfor svæver de en smule, når de prøver at gå. Og de husker for evigt de dyner, der var for korte til at pakke rigtigt og grundigt rundt om fjernet. Thank you.